Bring din fisse mig ind nu, så er det fanden gamle Sankt Hans i aften og fanden gamle. Ja, og havs nu, I må ikke have ild, eller I må ikke have brænde i bord i aften, men jeg har så fundet nogen anden idé. Jeg har fundet heks. Ja, det er min tumpe nabo og fanden gamle. Ja, hun skal så stikke fingre i mors. Nej, hun skal stikke fingre i fatningen nu. Og så skal hun have en pæge om i mors. En pæge om i mors. I ved nok så en pæge op fra lamba. Fra lamp. Fra lamp, ja. Den skal hun have i mors. Og så skal hun have fingre op i fatning. Og så tænder vi for strøm. Så skulle jeg pæge om i mors lys. Ja. Jeg sagde bare, af for satan, af for helvede. Ja, det kommer godt nok til at lave lidt af grillkylling, men sådan er det jo.